Halløj du der. Ja, dig. Bruger du sociale netværk som Facebook, MySpace, Artu, Twitter eller noget, der minder om? Så er du med til at udfordre privatlivets grænser på internettet. Og det er helt fint, men man skal altså tænke sig om. Lad mig lige fortælle en historie om Knirke, Karla og et kamera. Knirke var glad for Karla, og Karla var glad for Knirke. De var veninder. Karla kunne godt lide Christian, og Christian kunne godt lide Karla, og alle var glade. Men en dag til fest prøvede Karla at drikke ølbong, og det skulle hun nok ikke have gjort. Karla kom nemlig til at kysse med Klammeknud. Knirke synes, det var super sjovt og tog et billede. Dagen efter uploadede Knirke alle sine billeder på Facebook, som hun plejede at gøre. Lidt senere ringede Karla. Hun var så sur på Knirke, fordi Christian nu havde set hende kysse med Klammeknud. Knirke synes bare, det var sjovt, men det synes Karla ikke. Knirke var glad for Karla, men Karla var ikke glad for Knirke, og de var ikke veninder længere. Karla kunne godt lide Christian, men Christian kunne ikke lide Karla, og ingen var glade. Så uanset om det bare var for sjov eller ej, så skulle Knirke hellere have spurgt sig selv, om det var en god idé at lægge billederne ud. Faktisk bør man altid spørge andre om lov til at uploade billeder eller videoer af dem. For billeder og videoer kan nemlig sprede sig med lynets hast på internettet. Man går jo heller ikke rundt og viser sine private billeder på gaden, vel? Alle har ret til deres privatliv, og alle er forskellige. Så hvis du er i tvivl, så lad være med at uploade noget med andre mennesker. For husk nemlig, at man skal behandle andre, som man gerne selv vil behandles. Læs mere på netsikkernu.dk. Yay!